Hej og velkommen til Center for Unge Antropologer. I denne video vil jeg fortælle lidt om, hvad det vil sige at være antropolog. På figuren her kan du se de tre grundlæggende videnskabelige tilgange inden for religionsvidenskab. En antropolog er optaget af at undersøge, hvad det vil sige at være et menneske. En antropolog beskæftiger sig derfor med, hvad vi kalder kultur gennem historie, religion og traditioner. Antropologer arbejder komparativt, det vil sige, at de sammenligner forskellige kulturer med hinanden for at finde ting til fælles. Det kan derfor godt minde lidt om en slags checkliste, hvor man krydser et fænomen af ud fra en kultur. Når flere kulturer har noget til fælles, kan man nemlig sige, at det kunne være noget fælles for alle mennesker. På den måde arbejder religionsantropologer hovedsageligt religionsfænomenologisk. Det betyder, at de sammenligner fænomener på tværs af forskellige religioner for at finde fænomener, religionerne har til fælles. På den samme måde som med kultur, så kan de religiøse fænomener siges at være noget almengyldigt for alle mennesker, når de findes i mange religioner. Det kunne fx være behovet for at kommunikere med en gud gennem bøn, eller at religion kan svare på spørgsmålet, om der findes liv efter døden. Begge ses på tværs af mange religioner. En sociolog arbejder med grupper af mennesker. Grupperne kan være alt fra et lille samfund til et helt land eller endda en verdensdel. I sociologi arbejder man ofte med datasæt, det vil sige målinger såsom demografi, altså køn eller uddannelse osv. Sociologen er derfor som sådan ikke interesseret i individet, men nærmere i samfundet. I religionssociologien fungerer religion som en slags lim, der bidrager til sammenholdet i en gruppe. Religion bidrager til gruppens identitet, f.eks. gennem skikke og traditioner, eller myter og legender, fælles troforestillinger osv. Religionen kan også afgrænse gruppen, f.eks. ved at placere de rettroende i gruppen og vantro uden for gruppen. En psykolog arbejder med det enkelte menneske og dennes følelser og oplevelser. I religionspsykologien kommer disse følelser til syne i religiøse oplevelser. Det kunne fx være et møde med Gud eller Jesus, fx i kommunikation med dem gennem bøn eller lignende. Religionspsykologi handler derfor hovedsageligt om mødet med det overnaturligt. Hvordan føles det for den religiøse person? Hvordan ser det ud? Og så videre. Så sociologi og psykologi kan godt minde om hinanden, men den grundlæggende forskel ligger i, at sociologi omhandler grupper af mennesker, og at psykologi omhandler det enkelte menneske. Man kunne i princippet godt undersøge for eksempel en hel gruppe af menneskers følelser, men det vil øjensynligt blive alt for stor mundfuld at arbejde med i et studie. Her på Center for Unge Antropologer har jeg valgt, at den antropologiske tilgang er den overordnede, vi skal arbejde med, da det nemt kan rumme både sociologi og psykologi. Du vil derfor opleve, som du klikker ind på hjemmesiden, at der er teorier og begreber, som rummer noget for flere af tilgangene, og nogle, som rummer kun måske én. Et eksempel på en teori, som rummer alle tre, er Ninian Smarts syvdimensionsmodel, hvor alle tre videnskabelige tilgange er repræsenteret. Den kan du finde en video af på hjemmesiden, hvor jeg grundigt gennemgår alle dimensionerne. Jeg håber, at videoen her har gjort dig lidt klogere på, hvad det vil sige at være en antropolog. Tak for nu.